Gode gamle lover i sig. Skål. Og glædelig jul. Skål. Velkommen hjem. Jeg skal undervise på NYU. Nå, så det er derfor, du har råd til alt det her. Nej, drenge. Sæt jer ned. Sæt jer ned. Venner, vores ædle giver den levendes. Hvis gavmildhed kun overgås, er hans talent for plads. Et nyt medlem! Anlagt en pakkehus avantgard. Angel Dumont Chonard. I dag for jer, i morgen for mig. Det var en sindssyg heldig hop, jeg havde i dag. Da en dame i en limousine kom og sagde: hør her, jeg er i rør, snart et år uden søvn. Min nabos hud, den gør konstant, det dyr må fjernes herfra. Den er gita, en gita, den gør min ven. Hvis du tror mig, så da igen vil den nok tage en tur, hvor den bare gør. Jeg tror helt bestemt, den gør mig til at høre. I dag for jer, i morgen for mig. I dag for jer, i morgen for mig. Vi fik aftalt en pris, $1,000 skulle der gives tax free. Og det ekstra, hvis jeg var præcis. Når hvem skulle tro, at jeg var så god. Men hunden den er død, og damen hun har fået ro. Time efter, Evita var en plamation hos en vinduskarm fra den 30. etage. Som Dama og Louise, da de led af blues, sprang hunden ned på gaden, sådan vi balus. I dag for jer, i morgen for mig. I dag for jer, i morgen for mig. Som brød med brød på Kosseland. Jeg tog ham hjem, og han blev klubbet med jord. Jeg forfandt ham, så han nu er ved at blive ven. I dag for jer, i morgen for mig. I dag for jer, i morgen for mig. Jeg siger i dag for jer, i morgen for mig. I dag for jer, i morgen. Mark, det er mig, Noreen. Jeg har et lille problem, og jeg har virkelig brug for din hjælp. Joanne, min nye scenetekniker, hun har ikke styr på en skid. Vil du ikke nok komme over? Hej, Noreen. Okay. Ja, selvfølgelig kommer jeg over, ja, selvfølgelig. Jeg fatter det ikke. Først så dropper hun mig. Har hun droppet dig? Ja, til fordel for en advokat, der hedder Joanne. Og nu vil hun have at komme over og fikse hendes lydgrej. Hvorfor sagde du ikke bare nej? Jeg ved det godt, men... Ah, du er stadig forelsket i hende. Ja, så meget. Og vi skal også til det møde der. Åh ja. Vi er med, drenge. Hvad for et møde? I AIDS-støttegruppen. Juleaften? Ja. Der er mange, der ikke har andre steder at tage hen. Du skulle tage og komme med. Tak for tilbuddet. Ellers tak. Alle er velkommen. Og Mark, det er ikke kun for folk med AIDS. Ja, selvfølgelig kommer jeg over. Jeg har bare lige en af de formel, så jeg skal redde først. Hvad sagde jeg? Hvad er det? Joanne? Hej, skat, det er mor. Ja, vi tager afsted nu.
jeg prøvede at få fat i dig på kontoret, men de sagde vist, at du var forestillingsleder eller noget på et show. Nej, jeg ville også bare lige minde om, at du er gifte møder i Harlem, altså også har brug for dig, ikke? Hvis du vil have vores program for julen, så ringer du bare lige til Daisy eller Anne på kontoret. Vi er på spamtaget over nytår, med mindre senatoren skifter mening. Min høring der begynder den 10. skat, og jeg har virkelig brug for dig. Og kun dig. Det er om 3 uger. Og husk nu, skat, ingen Dr. Martens, vel? Og tag en kjole på. Og gud ja, glædelig jul. Hej! Maureen bad mig om at kigge forbi og hjælpe til med noget lyd. Hej. Er det dig, der er Mark? Og du er Joanne? Nej. Maureen sagde, hun ville være her. Ja, og hvis du tror på det, så tror du på alting. Typisk. Jeg sagde til hende, hun ikke skulle ringe til dig. Nå, men nu er jeg her, altså, så er der noget, jeg kan hjælpe med, måske? Jeg har allerede hyret tekniker, altså. Ah, shit. Nå, men ha' en god dag. Vi skal først være her om 3 timer. Min søndag er okay, men det kan jeg kigger på det. Sig noget. Hvad som helst. Test 1, 2, 3. Bare ikke det. Det er sygt. Det er sygt. Det er sygt. Røv sygt. Jeg er så gal, jeg er tosset på dit grej. Er du ved at blive lidt skør, er din hjerne bare mør, overvejer at drikke benzin. Jeg er bare lidt sur. Tak, jeg kender din tur. Det er kun Tango Marie. Og Tango Marie er en svindlende sort karusel. En ørntrukken smerte. Passion, en lektion, der er godt rundt. Det er en tanke, morfin. Det er tango, Maureen. Har hun aldrig truttet sin mund og kan dig pusse op? Aldrig. Har du aldrig betvivlet på hendes kys? Skorstjæl jødiske menighedshus. Åh, det er svært at gøre det her baglæns. Du skal prøve det i hale. Hun smelter. Hun smelter. Hun smelter. Hun har vundet. Jeg var nød, jeg var givet endnu. Du må være optimist for at tilgive den bræst. Jeg ved, jeg vil smelte som du. Den der danser, det tvinger imod sin ruin. Og du var til vide, at du var. Bare lad helvede til. Hej skat, det er Pusser. Du har aldrig kaldt mig Pusser før. Nej, ikke for noget. Der er hold igen. Det er Tango Marie.